Så kender vi. Få det nyt, du. Michael, vil du sende den til mig på Messenger, når du har tastet den? Jeg ved ikke, om vi er venner, men vi er næsten venner. Jeg tror, vi kender hinanden på Messenger. Så skal det blive. Vil du have den ind i midten? Det har man ikke set før. Vi er lige blevet venner, og så straks tilbyder ham til midten. Det var ikke så stærkt. Er det hjemmelavet? Kærne? Nej. Er du sikker på, at du vil have den brækkestund der? Lige 5 pips der. Det er altså må gerne for meget, hvis du synes, det er en fordel. Jeg havde ikke fuld fokus der. Det var hyggeligt. Nå, nej, det er altid kun, men jeg kan... Du skal slå et par 6 i den stilling her. Prøv at se, jeg har faktisk sammen med Mark, når jeg er ude i Bødesen, når jeg er hjemme, så det var da ikke... Det var da fint nok. Nej, jeg tror ikke, der var gammel noget. Nej. Der var ikke kommet ud til gammel. Nej. Nå. Nå, 3-2. Hvad hedder det? 3-2? Ja, jeg elsker det, man skal huske det. Bare man ikke... Hvem er det, der har skrevet nummer 2? 3-2. Ja, jeg er bange for, det var. Hov. Den kan... Helt sukke. Til at tælle, det kan ikke finde. Det lyder ikke godt. Jeg kan nogle gange 3 gange. Det påstår man lov for.
Der er okay tempo lige nu. Men der kommer ikke nogen ud jo. Men okay. Der var lidt sættet på. Det kan ikke slutte. Øl er ude af første division. Jamen det er meget god opmærkning. Det var okay. Det var dårligt. Det var dårligt stå, men du spillede den godt. Det var 102. Tak for jer. Er det din anden flaske? Ja, du siger, at jeg kan drikke 3. Ja. Ja, vi kan få mere hver gang jeg ser det. Vi ses. Tak for jer. Erik? Tak, min ven. Nej, det er fair nok. Sorry. Hvad med naboen? Og udbetaling. Til Jens Vand? Jeg spiller kun 12 her. Tak for i dag. Det var den med Tavs og... Nej, jeg har lige Nej, det er undskyld. Detalje. Har du tilmeldt dig den nye jackpot? Er der flere? Jeg har lige sat en 100 kroner i gang. Jeg ved ikke, om vi kan samle 8 mand. 4 mand, 3 mand. Skal jeg nok lide? Men der er kun høj på. Hvem er det, jeg kører med? Det er ham der. Hvor høj er den? 100 kroner. Men altså, vi kan godt hæve den. Vi kan godt hæve den for min skyld. 100 er fint. Skal du være med med det? Nej. Det er kun til fedt. Det er kun til fedt. Jeg skal lige skaffe 100 kroner ud i byen. Jeg kan købe online. Kan jeg købe online? 25-0. Og spil i noget. Og jeg vil gerne med et tag.
Det er der mange igen. Ja. Og jeg betaler på tavs. Ja, så skylder jeg 100 online på det. Ja, det er meget. Jeg er helt... Jeg har aldrig... Hvorfor kan jeg aldrig huske det? 59. Det er 59. Det er svært. Ja, det er... Jeg tænke på mit fødselsår. Er vi lige... Hvad er lige det nummer? Tak. Lige måde. Det kan det her, hvis du ved. Okay. Og så er semifinalen igen. Jeg vil også godt ud fra. Der skal ikke så meget til at kunne semifinalen. Nej. Ja, så siger vi hej med Peter. Og Tavs med igen. Så er der rematch. Nej, der er noget, mand. Og så? Nå. Har vi spændt ærligt? Skal vi tage med? Og vi kan uden scorebord, det går så godt. Men vi har ekstra terninger, så Nale har vi ikke engang. Nej, jeg har kun 4 med det, så skal Jeg har fået terninger over et scorebord, jeg ved bare ikke, hvor det er. Jeg har en taske. Han skal holde hele aften, den der. Jeg vil have... Så hvis du henter senere, så er det i orden. Og så er der... Skal du have lov at spørge noget? Ja. Det må jeg have også med. Hvor meget støtter vi Bare så? 2 terninger i den måned. Er det fedt? Fedt. Ja, hvor det ikke er præcision, så er det ikke svært. Så er det noget. Er det til 5? Så kan du komme over 1300 igen. Nej, det er ikke. Jo, hvor mange har du? Så meget, når man kan til det. Bare til at føre sporene. Ja, du skal ikke tænke på det igen. Det skal bare spænde. Terninger i kiloform. Hør, Tavs. Det er den, man husker, det er noget jokes. Så jeg har kun tegninger her. Ja, ja. Det er ikke en farve, du kan spille med. Tak fordi I kom. Ja. Må jeg vælge 2 så? Du må gerne vælge 2. Vi er jo også fedt for den gule. Tak for i dag. Lige måde. Bare lige komme. Lige måde. Nej, nu har jeg jo... Nej, jeg tror, det er bedre, men også at høre sådan noget. Jeg regner med pas 4. Okay. Jamen, nu skal du høre, der er faktisk det, at din modstander, han... Hvad hedder det? Jeg gør så, at jeg ikke vælger frem. Hvad? Jeg kan selvfølgelig ikke se, at det er klart. Der var nogen, der nu skulle gå hjem. Okay. Ja, ja, flere. Jeg kan det er fint.
Sibir skal blive Der er jo sgu ikke så mange fire tilbage. Men til gengæld har der et godt bord. Har jeg ikke Vi har fundet 2 vinder af B-rækken. 2024. Hvad er Mohammeds placering? Anden plads. Nej, det er bare, jeg vil hellere have Ja, det er dansk. Det er ikke rent dansk. Og vinderne af B-rækken 2024 fra har jeg 2 af dem her. Det er bare det kan jeg godt lide. Det var meget kommer der turen jo. Plads 2. Tak for i dag. Det var en rigtig god turnering. Jeg kan jo ikke sige andet, at jeg hjemme med sådan en her i Gudstræk. Tillykke, Barbara. Lige fedt. Det var meget tæt, jeg bare fandt. Som plejer at lægge sådan nogle spillere. Kan du det? Hvad? 5.
1 minut. Et halvt minut. Vent lige, I to. Jeg beder om at holde en pause, og Michael. Ja, jeg har hørt dig. Godt. Hvad sker der? Jeg skal lige spille den anden kamp først. Vi skal ikke holde pause midt i en match, vel? Ja, det bliver svært nødt til. Nej, det kan ikke lade sig gøre. Jamen, den, altså... Ved du hvad, det synes jeg er virkelig dårlig turnering. Det er helt i orden. En ting er, at du lader ham være med i begge turneringer. Ja. Fint nok. Når vi går i gang med at spille den her, så spiller vi den færdig. Det kan jeg simpelthen ikke. Det er uacceptabelt. Det kan du simpelthen ikke sætte mig i den situation. Jeg venter 2 timer på at få lov til at spille. Jeg forstår. Jeg venter 2 timer på at få lov til at spille den her. Det er dit ansvar, det her. Der er strømmen. Kan du spille nummer 4 nu? Jamen, så er det stadig. Masser af der står helt stark herude. Jeg kan glæde dig med, jeg ved det heller ikke. Jeg tror, han har til at pause. Ja, det kommer ikke til at ske. Det er faktisk ikke noget, du bestemmer. Det er noget, turneringslederen skulle have haft styr på. Michael Markus, jeg kender det. Så vil I blive sure. I må blive lidt sure på mig overhovedet. Jeg kan bede om at holde den pause. Det er fucking dårligt stil. Ja, jeg ved det godt. Det er jeg ked af. Du kan ikke afbryde en match. Det er min fejl. afbryde en match. Det er virkelig dårlig turnering. Det er min fejl. Jeg lægger mig fladt ned. Det